synes ikke, det er nødvendigt. I det, altså, der er mange efterladt, der sidder der med en tanke om, at vedkommende er død, og jeg er i sorg. Og jeg synes ikke, det er nødvendigt. Det ved jeg ikke. Jeg synes egentlig ikke, det er en god idé, fordi der er ikke nogen grund til, at man på den måde kan leve videre sådan digitalt. Det er sådan lidt morbidt, at Facebook-siden stadigvæk eksisterer, efter man er død. Fordi at jeg tror, at man på Facebook har en meget perifær vennekreds. Så der kan være nogen, der ikke er opmærksom på, at man rent faktisk er død og står fysisk og sidst, og ikke være upassende på forvejen. Så det bryder jeg mig ikke om. Jeg synes, de skal lukke det. Altså lukke profilen. Jeg synes ikke, de skal have lov at leve videre efter, at på Facebook. Det må være op til overvejende. Jeg synes, det er okay. Jeg har faktisk en kammerat, der bliver mistet hans mor, hvor profilen stadig er åben. Det er et halvt år siden, han har mistet et eller andet sted, hvor der stadig er sted. Folk kan gå ind og skrive, de savner, og sætte billeder op af hende. På den måde fungerer godt. Det synes jeg er rigtig frygteligt. Jeg synes, det skulle stoppe samtidig med en bankkonto. Jeg synes egentlig, det er fint, hvis det er personen selv, der tager stilling til det. Jeg synes ikke, det er en god idé. Når vi ikke er her mere, så er vi her jo ikke mere. Så skal alle de mennesker omkring os jo videre. Og det tror jeg ikke, man kommer, hvis man har sådan nogle steder, man skal hen til. Jeg synes, det er unaturligt. Jeg synes, det er sådan et åbent sår, der står. Hvis det er sådan, at man bare efterlader Facebook-profil, som den er, så kan man gøre noget andet. Og for øvrigt er det jo også i kommerciel sammenhæng, så det er død, og det kommercielle synes jeg ikke, man skal blande sammen. Det bryder mig ikke om. Det synes jeg, det er usmageligt. Det er ikke etisk korrekt. Altså, jeg synes, det er fint, at man kan minde en person, som ikke er der mere. Så det synes jeg er fint. Men jeg synes, at det må være sådan, at hvis ens konto er inaktiv i en periode, som ligesom nogle sociale medier, de lukker ned efter et år. Og det kan man jo godt synes, at det kan man have som forventning. Det vil jeg nok synes, jeg forventer. Altså, når jeg dør. Ja, jeg synes, sådan, det er op til familierne at vurdere, om det skal lukkes eller ej. Også afhængigt, tænker jeg, sådan aldersmæssigt, hvor gammel vedkommende er. Og hvis behov er det, at den er tændt. Fordi man kan sige, for nogle er det måske efterladte, der har brug for at få noget medfølelse. Men jeg vil personligt tænke, nej, det synes jeg ikke. Det er sådan, nu er hun død, og så den medfølelse, tror jeg vil føle, at man skulle give personligt i stedet for igennem Facebook. Det synes jeg synes, de bør slettes, så det synes jeg, det gør de forvejen. Og så vil det kommer væk, eller i hvert fald sådan en anden kategori, som man tydeligt kan se, at det er en afdød.